Jeg vil lige vise en, som er rigtig, rigtig god til de der rigtig, altså helt inderste stabiliserende på rygsøjlen. En muskel, der hedder multifidus, jeg kan aldrig huske det. Det er sådan noget lignende. Den har sådan lidt sjovt navn. Er det ikke det? Kan I huske den? Det er noget Multifidus, ja. Det er en rigtig god øvelse, som den tager vi også lige, fordi den er også rigtig, det er en af de rigtig gode core-øvelser. Og den ser ikke ud af særlig meget, men lad os lige prøve den. Så vi lægger os ned på ryggen. Og med benene oppe. Og bøjet knæ. Så vi har benene i 90 grader. Og så presser vi lænden ned i underlaget. Og spænder i bækkenbunden. Og så stille og roligt, så kører vi den højre fod ned imod, så at vi ligesom skal dyppe vores store tog, hvis måtten nu var vandet. Men hvis du slipper i lænden, så skal du køre op igen. Det kan være, at du ikke når helt derned. Lænden skal blive ved med at være i gulvet. Lige så snart du kan mærke, at lænden begynder at slippe, så skal du køre op igen. Og så skifter du til det andet ben til venstre. Så du skiftevis højre og venstre dypper du ligesom, som om du skulle dyppe dine tæer ned i vandet. Men hvis lænden slipper, så kører du op igen. Du skal hele tiden presse lænden ned. Og hvis du lige får behov for en pause, så kan du bare lige trække knæene op imod brystet og lige trække vejret.